Vi er i La Rochelle på en RM 970 til 1,3 millioner kroner. Jeg hedder Troels Lykke. Jeg er fra Min Båd i går, og jeg tester for bådnyt her i Frankrig. Og jeg får lige kameraet her. Jeg er Kim, Justin og Victor, som kommer fra fabrikken her i La Rochelle. Og en af de ting, som, jeg lige har fået at vide her, det er, som I ser her, hvis jeg går lidt tilbage, så er de to spil sat lige op af hinanden, så man bedre kan stå og, justere sejlene, når der er bølger, uden man falder i vandet. Så når man laver en vending, er det altså lettere at komme til, i stedet for, at man har sat spillene her. Man har også sat et enkelt lummerspil her, sådan så hvis man vil stå og justere spilleren herfra, så kan man gøre det. Men ellers så er den her 32 fods båd ganske herlig, det må jeg sige. Det er jo European Yacht of the Year, som jeg er en del af nu her for bådnyt. Og her har vi sat den 105 kvadratmeter Ginnaker. Og det går jo super fint. Jeg troede faktisk, at båden var større end 32 fod. Men den er altså ikke større. Men prøv lige at se en kæmpe rude, der er her. Hun har valgt sådan lidt brækkehvid som dæksfarve på den her meget brede båd med flexitik på fra Danmark. Vi kommer lige ned i båden, så kan I se, hvordan den ser ud. Og det, der er den også lidt sjov, fordi prøv at lægge mærke til hønderne. De er da godt nok grønne. Og her er også en stor rumfornemmelse. Og bemærk igen den her store frontrude, der er her, som giver masser af lys her. Man kan få et forhæng for, hvis man vil have det privatliv. Men dejlige forfriskende båd at se på. Og dejlige friske farver. Det ruder lige lidt her. Her bliver der navigeret. Her er toilettet, og her er det hele taget sådan lidt tekniske herinde bagved. Og så har vi et pantry her. Men masser af lys, som man kan se. Og agterkøjen er her. Friskbåd, vi kan lige gå op og se, hvor stærkt vi sejler. And what is the speed? 6.4. Ja. 6,5 knop viser den faktisk også. RM 970 fra La Rochelle, herlig båd.